Ja, Charlotte har besluttet sig for at skifte hele ledningsnettet i traileren. Det giver mig mulighed for at få skilt den her store klump, der lå hernede bagved. Alle de her, der ligger her, det er dem, der er gået bagud til hver sin side. Så der er selvfølgelig 2 store til hver sin lygte, og så er der 4 små til positionslys på begge sider, og så er stoplygten oppe i top. Og så er der selvfølgelig den her, der går direkte i stikket op i bilen. Det, der undrer mig, når jeg sådan står og kigger på den måde, det kobler sammen på. Man kan sige, gul bliver til gul, og gul det er et blinklys, det er fint. Blå bliver til blå, og egentlig også bare koble direkte sammen ud til de næste. Så har vi den brune. Den brune, den er noteret som et baklys på den oversigt, jeg har. Og den er egentlig matchet op med henholdsvis gul og blå til modsatret af blinklysene på bilen. Giver ganske fin mening. Så har vi 4 kabler tilbage. Vi har en rød. Rød, det er stoplygte. Der kan man sige, når vi så kigger på den, så bliver den røde hernede, den går ud til selvfølgelig den stoplygte, der sidder på toppen, hvor den røde er gået i grå, og så har den sorte gået sammen med sort hernede. På samme måde har vi grøn. Grøn, det er positionslys i højre side. Den fortsætter så nedad, og så tager vi selvfølgelig lige og går ud til positionslys, der sidder på bilen. Den går også på sort. Så har vi den grå. Grå går direkte videre og fortsætter egentlig bare igennem til at være grå. Det, der er lidt spøjst i den gennemgang, vi har lavet, og den opfølgning, vi har lavet, det har vi haft grå på som stel. Men når nu, at vi ser eksempelvis stoplygten, hvor at det er sort og rød, der bliver brugt, og positionslys, hvor at det så er sort og grøn, der bliver brugt, så kunne jeg godt have en mistanke om, at det faktisk har været sort, der har været kørt igennem som stel. Det ved jeg ikke, om det vil kunne passe med noget af de fejl, vi har set.